Vis lige, hvad jeg lavede. Nu skal du bare være lækker. Må vi lige se det lækre dress. Skal det, Christoffer? Så? Hvor har du lavet? Hvad laver I? Står og maler. Jeg har lavet mest af det, godt? Hvad siger du? Jeg har lavet mest af det. Det kan vi lige godt se. Hvad for en grøn farve? Aner det ikke. Det er en farve, vi har fået gratis, eller billigt. Fordi at regler ikke må have den. Lad os lige se kassen. Hvor har du lavet med dine bukser? Ja, baby. Ja, baby. Har du været sulten? Har du været sulten? Hvad laver I? Julius, hvad laver I? Wow, du ser lækker ud. Har du også grønne øjne nu? Jo, jeg hedder Anas. Okay, har du grønne øjne nu? Nej. Du kan da godt være. Nej, jeg er ikke din kæreste, mand. Så nu får du en opgave. Hvad hedder du? Jeg hedder Kelly. Okay, du skal tage det her hele vejen med ned. Og så skal du lave en lille historie. Okay. En grøn historie. Værsgo. Den kører. Okay. Og den filmer dig, så du må hellere gå baglæns. Om 2 minutter, så skal du være tilbage igen. Ja. Jeg er så smuk, altså. Jeg er stolt af min mor. Jeg er på vej ned til Jesper og Rashid og Yunus og Anas, som har malet, og jeg har været med til det. Hej, goddag og velkommen, Jesper. Hvad så, Jesper? Hvordan går det? Bare så for, at det kommer på YouTube, det der. Jesper, bare barnet. Hvem? Barnet. Og hvad? Wow, det ser flot ud. Det ved vi godt. Kom her. Det ved vi godt. Find mig. Hey, den kommer på YouTube, det der. Du har pigetøj. Kom ned, vi skal se mig. Jeg vil ikke skubbe min fans. Bare så du det. Du er bare så færdig. Den kommer på YouTube. Lige kom, drama. Jeg skal lige stemme. Jeg skal lige stemme. Shonak. Wallah, jeg begyndte det her, det bliver tøj også. Juppe! Ved du godt, det kommer på YouTube? Kom Bare sex og sexy lette. Kom så på. Are you sexy lette? Op. Hvordan med kameratingningen? Så jeg kan kigge på det, så jeg kigger lige ud. Hallo, mand. Dameland. Og Roshan, det kommer på YouTube. Og Roshan, er det rigtigt det der med ham, der tegner de fans på ting og sko? Hey! Og nu er jeg på vej hjem. Jeg skal lige spørge dig om noget, fordi du har sådan set fuldført opgaven, synes jeg, fordi du gik ned, og så brugte du cirka 2 minutter på at filme, ikke? Men vi så ikke ret mange, der malede grønt. Hvordan kan det være? Fordi jeg så lækker. Jeg kan ikke gøre det. Fordi hvad? Fordi jeg så lækker. Ja, selvfølgelig. Du har grøn hvad på? Jeg har grøn vest. Yes. Til en speciel dag, fordi vi skal male. Yes. Tænker du også grønt? Nej, jeg tænker faktisk gult. Okay. Fedt. Hej. Måske.